Goddag, velkommen til den undersøger, og som du sikkert bemærker, at vi har fået stemmer på. Vi vil nu vise, hvordan man kommer op til toppen af solterrassen. Og det foregår så fint, at vi rykker vores mand op til, men bare rolig, der misforstår første setting, skal nok få at vide, hvordan vi kommer op bagefter. Og vores mænd, de hakker lige lidt i det. Teknisk problem. Jeg får lige vide i mit ene øre, at vi har et teknisk problem. Og imens kan jeg lige give lidt reklame for vores snart udkommende sikkerhedsvideo. Godt. Først trykker du på første skræmme. Vær så venlig at trykke på første skræmme. Det er den røde lige under taget. Og hvis I misforstår, resumerer vi senere. Og anden skræmme lige ved muren. Tryk venligst. Og så har I fri lejlighed til at træde ind i det fine rum. Værsgo. Tryk på skræmmen først. Skræmmen lige før rummet. Og så har I fri lejlighed og belønnelse til at træde ind i det fine rum. Først, vi trykkede på den første skræmme lige under taget, og så på lige under taget, og så på muren, og så højere oppe lige der på siden af muren, og så fri lejlighed til at træde ind i rummet. Og jeg skal lige hilse at sige, at vores snart udkommende sikkerhedsvideo snart kommer. Så er der kun én ting at sige. Vi ses.